Ja, jeg står her ude foran den dybkriminelle Jyske Bank. Og de er der bare så ligeglade med, at jeg holder herude foran for at provokere dem lidt. Men det er jo faktisk kun for at komme i dialog, men det ønsker de ikke. Bedrageri, det er det, Jyske Bank vil, og det må I jo også sige, det er I rigtig gode til. Nu har jeg skrevet til statsministeren og sagt til statsministeren, at hun sådan set, altså Mette Frederiksen, godt ved, at I laver bedrageri. Spørgsmålet er, hvor lang tid staten vil dække over Jyske Banks kriminalitet. Og domstolsstyrelsen, jamen de vil jo ikke foretage sig noget. Der er ikke nogen, der vil foretage sig noget, når Jyske Bank laver bedrageri. Men I står altså herover for en kunde, som virkelig gerne vil gøre noget ved det her. For der er tale om korruption og bestikkelse i høj grad i Danmark. Og Jyske Bank står altså for en del af det. For når man som bank bestikker en advokat til ikke at fremlægge sin klientsag mod Jyske Bank, så er der noget galt. Og så kan vi gå ind med Krømmer og Rømmer. De har en partner, som har dækket over de korrupte Lundgrens advokater. Hvad er det her for noget? Men denne her gang har jeg altså taget røven på den forkerte. Og jeg er ked af at sige det. Jeg stopper ikke. Men jeg synes, I skal ringe til mig. I kan ringe til mig på 22 22 77 13. Og hvis I vil dialog, jamen, så vil jeg også gerne dialog. For jeg ønsker ikke det her. Men på den anden side, jeg bliver ved. Jeg stopper ikke. Og jeg har sagt det før. Ring nu til mig, 22 22 77 13, eller også gå ind på banknyt.dk, der kan I læse lidt mere om sagen, og så indtil jeg får noget nyt op at stå, hvor vi går lidt mere hårdt til værks, og jeg skal nok dele med alle presse og ambassader, og jeg skal bare advare mod Danmark som korrupt land, et korrupt samfund, hvor kammerateri og korruption trives i høj grad, og det er helt oppe i Domstolsstyrelsen. Men kan I have det rigtig godt med jer? Hej!